Hej YouTube-venner. I dag skal vi tale om Nerf guns. Her er nogle af dem, vi har. I dag er det min storebrors 10 år fødselsdag, og vi har fået nogle nye Nerf guns, som vi skal kigge på. Her er de nye Nerf guns. Den. Og det der er min storebrors, at de der to er mine. Jeg bruger skud 6, 12 skud. Og så er det, at den kan montere sin ruller. Se, så hvad den kan. Og se den her. Det er min gun, når man skal lave den. Og se, hvor langt den skal skyde. Det var langt. Så også den her. Den kan også montere sin ruller. Men den har 6 motorer. Det vil sige, at den kan skyde 24 skud ad gangen. Og se, den her kan man lige se. Putte her. Eller her. Eller kan putte det her. Men jeg putter den her igen. Sådan. Og fire. Og så er det, at I skal se de gamle guns. Den der duer ikke. Hvad? Se, den her, den duer. Sweet. Og så den her. Vores sidste gun. Sådan. Og den her gun kan heller ikke skydes, men den er faktisk også rigtig sej. Ja. Hej YouTube venner.